Det bliver ikke til mad i weekend, hva'? Det gør ikke noget. Jeg synes virkelig, du har nogle gode vinkler. Tak. Du trives også i firmaet, ikke? Jo, helt sikkert. Et par Carlsberg kommer på bordet. Ved du hvad? Var det ikke på tide, at du overtog min stol? Og pludselig bliver samtalen meget hyggeligere. Undskyld. Ja! Jamen, det er da dig, der skal have min stol. Okay. Drik den afkølet og i godt selskab. Burde man ikke have bestyrelsen informeret om... Hvisse. I morgen får jeg den her gamle læderhytte kørt op på kontoret. Bedre stol får du sgu ikke. Og nyd det, lige så længe det varer. Hvad siger du så? Så siger jeg mange tak. Carlsberg Pilsner. Brygget på det bedste, vi har.